Det har vi glædet os rigtig meget til. Vi har glædet os til alle kampene, men vi har glædet os til at være på hjemmebane og spille på vores gode bane igen. Så det ser vi meget frem til. Hvordan skal I bruge ugen her på at varme op mod det opgør hjemme mod Værsgo? Jamen, vi skal kigge lidt på, hvad der er rigtig godt imod FC Nordsjælland, og så skal vi kigge på, hvordan vi kan sætte vores kompetencer endnu bedre i spil mod VSK. Jeg forventer, at vi kommer til at være bedre med bolden. Jeg forventer også, at vi kommer til at skabe flere chancer, ikke kun fra kontraindgreb, men også etableret spil, og det skal vi finde en måde at gøre. Hvordan skal vi få de 3 point i den her hjemme? Det skal vi ved at være dygtigere til at have længere periode med bolden omkring modstanders felt. Og vi skal forsøge at udbygge vores kontraangreb, som var rigtig gode mod Nordsjælland. Dem skal vi forsøge at blive endnu skarpere i, fordi der er stadig et uudnyttet potentiale. Så det er en blanding af at kunne fastholde bolden højt, men også være rigtig skarp, hvis vi erobrer den forhåbentlig højt i banen.